Hey. Ja. Nå, Peter. Der er Brian over. Drenge, hvad skal vi sige til verden? Hvor er vi henne? Jamen, vi er på luksus. Luksus igen, er vi havnet i. Luksus igen? Okay. Luksusfælden. Ja, de kører sygt i Georgien. Psycho. Helt seriøst. Du kørt ned. Jeg har ikke kørt her endnu, Næsten. men jeg har bare kigget på. Men I har kørt her. Det er mest fordi, du er drukket. Ja, det er fordi, der hele tiden drikker vin. Ja. Nej, prøv at fortælle, hvordan det er at køre i Georgien. Det er psycho. De overhælder. En, der overhælder imod trafikken, hvor de overhælder på den anden side. Det er... Og det er vel at mærke ensporet vej. Ja. Psycho. Crazy. Psycho. Men hvordan er humøren ikke? Jeg tror, man er nået til sådan et punkt, hvor man er sådan... Ja, hvis det går, så går det hele. Ellers så... Ellers så finder vi nok på noget andet. Lige nu skal vi bare se, om vi kan nå til Baku. Vi kan nå til Baku i år. Det tror jeg, vi gør. Langt om længe, forhåbentlig, når vi til Azerbaijan. Til Baku, og så skal vi se, om vi kan nå at fange færge. Vores visum udløber om 3 dage. Hvordan er status på ambulancen? Den er god. Ja. Første gang i 100 år, der hun haft en dag uden hun brokkede sig. Er det faktisk rigtigt? Hun har ikke engang brækket sammen med dig. Hun kører for godt. Vi nusser om hende. Krammer hende, vasker hende. Nysser hende. Nusser hende igen, ja. Nysser hende. Nysser hende, ja. Nikke nysser hende. Lægger ske med hende. Så lige nu holder hun nede på parkeringspladsen og får lige en velfortjent hvile, inden hun skal ud og køre i morgen. Så skal vi se, om vi kommer ind i der færger, de skulle være helt vildt, for at sige det på god gammeldags Niki-sprog, dodgy. Det skulle være lidt dodgy at tage med de der færger der, fordi folk de prøver på at virkelig at snyde folk og få hævet en masse penge ud af dem. Lige for sådan at referere til noget tidligere dagbøger, ikke? Det her med, at der blev lukket, grænserne blev lukket på grund af politiske uoverensstemmelser mellem Tyrkiet og Armenien. Skal vi lige rette op på den, eller? Ja, skal vi lige rette op? Hvad er fakta der? Fakta er, at grænsen mellem Armenien og Tyrkiet har været lukket i 13 år. Hvorfor er der ikke nogen, der har sagt det? For satan, man, kom et konsulat. Hvad fanden sker der? Det er hårdt at køre til Armenien for at finde ud af det. Det er utroligt, at der ikke er nogen, der har sagt, at der bare er lukket. Der har været lukket i 13 år. Men det, jeg synes, der er mest mærkeligt, det er, at vi har tegnet vores rute hele vejen på ambulancen. Og vi har måske fortalt det til 1000 mennesker. Ja. Og skrevet det ind på, altså... Ja. Facebooken. Ja. Bloggen. Der er ikke nogen, der vidste det. Det er aldrig gjort før. Da vi kom til den tyrkiske-armenske grænse, så stod de klar med maskingevær. Ja. Det fik vi altså ikke lov til at gå ind. Nej. Han bad os lige så pænt om at få siden. Ja. Og det var sådan nogle, sådan nogle roadblocks, man sådan skulle snige sig igennem. Og vi kørte bare langsomt og tænkte bare, fucking hell, hvad fanden sker der her? Altså selv dengang med Brian, vi havde fået besked på at vende. Og Brian han så kørte bare en lille bitte smule frem for at komme rundt. Der greb han lige, fat i Hyllested på sin pistol. Ja. Jeg havde regnet med, at jeg skulle i skud. Hver gang det der, hvad hedder sådan noget? Hver gang geværudmundingen, den sådan pegede over mod vores ambulance, tænkte bare, fuck. Ja, no. Men vi har også været heldige i dag. Vi har været heldige at samle en vagt op, som arbejder for... En kok, som arbejder for den tyrkiske grænse. Ja, det går han fik os lige igennem den tyrkisk-georgiske grænse uden problemer. Vi er ikke i Tyrkiet længere. Nej, det kan vi sige for første gang i 1000 år. Nu er vi på hotel med dejlige bade, og nu skal vi have en kop kaffe, og jeg har lige været i bad. Ja. Nicky, han skal snart i bad. Nej. Han skal i bad, inden vi går i seng. Nej, det skal der ikke. Vi kommer ikke engang ud og ser på de georgiske piger i aften. Det er lidt tyndt.
Ja, det går nok. Vil du gerne nå lige at sige hej til dem? Ja. Hvad vil du gerne sige til dem? Hvad har vi lært af georgisk i dag? Kun at sige tak, men jeg har glemt det igen. Ja, det var et eller andet med malabba. Ja. Balabbalabba. Nå. Var det alt, vi har set for nu? Til Mongolia. To Mongolia.